Godmorgen. Så er det dag 5 af min faste. Jeg syndede en lille smule i går aftes. Jeg spiste sådan to skiver ost og drak to små glas rødvin og nød det her en gang i går aftes. Ellers var der ikke noget at bemærke i går. Så her til morgen, da jeg vejede mig, var jeg jo lidt spændt. Og her er resultatet. 104. Jeg er faktisk 104,2, og i går var det 105,3. Det vil sige, jeg har tabt 1,1 kilo siden i går. Og det er sådan, altså alt i alt har jeg jo tabt 2 kilo eller lidt mere på 4 dage. Og det er sådan cirka det, jeg er vant til, når jeg faster. Det er mellem 500 og 700 gram per dag. Hvordan har jeg det? Jeg har det fint. Jeg har det faktisk rigtig fint, og jeg lavede også en masse i går. Jeg står over for en, man kunne næsten kalde det en livsstilskrise, fordi jeg tager over og besøger Tante Grete i Fredericia her i eftermiddag, og det betyder, at jeg skal have en eller anden form for rigtig god, gammel dansk ret serveret, fordi Tante Grete er vanvittig god til at lave de gode gamle danske retter. Så jeg bliver nødt til at forholde mig til i aften, om jeg lige bare skal spise en lille smule, eller jeg skal give den gas i anledning af, at det er weekend. Og det er jo også en mulighed, det er, at man lige tager de her 4-5 dage i rap, og så tager man en dag eller to, hvor man går til den, og så begynder man bare forfra. Det plejer ikke at betyde det store. Og det rigtig interessante er, at når man har fastet i et stykke tid, og man så endelig vil spise igen, så kan man faktisk ikke spise så meget igen, før man er mæt. Så på den måde fungerer kroppen rigtig godt. Tak til alle jer, der har ringet og spurgt, kan jeg også faste? Jeg har også tit tænkt på at tabe mig, og hvad gør man? Og mærker man ikke den der sukkertrang pludselig og lav blodsukker og sådan noget? Jeg skal ikke kunne sige, om alle er ligesom mig. Det håber jeg i virkeligheden ikke, at de er. Men altså sådan noget som lav blodsukker, det har jeg overhovedet ikke haft et issue med, siden jeg begyndte at faste for første gang for 1,5 år siden. Jeg tror, kroppen fik at vide, det kan du godt glemme, kammerat, og så holdt den op med at prøve det trick. Og jeg har kun godt at sige om at faste en gang imellem. Jeg har en ekskone, der er læge, og hun siger, at jeg bør måske indimellem lige tage nogle D-vitaminer, og det er det eneste, hun siger, der kan være af issue, men altså, hvis man spiser fornuftigt de andre dage, så får man jo D-vitamin nok. Det var det. Vi ses i morgen. Og god fredag.